Foråret 2022 ramte Danmark, og en helt unik højtid iblandt os fluefiskere nærmede sig. Vi er i slutningen af maj måned, og det unikke majfluefiskeri efter de danske bækkereder stod for skud. Min kammerat Rasmus og jeg fik pakket bilen med de essentielle provianter, hvorefter turen blev sat hen imod noget af det kæreste vand, som jeg kender til. I dette vandløb har jeg brugt utallige timer i jagten på de store bækkereder, og det var endelig blevet tid til igen at lægge hverdagen bag sig og fordybe sig i ådalen med det lette fluegrej i hånden. Da vi ankom, fandt vi hurtigt ud af, at timingen var helt perfekt. Majfluerne dansede om ørerne på os. Der var let drivende skyer på himlen og en lummer temperatur i luften. Vi kunne derfor næsten ikke vente med at begynde at spejde efter de helt rigtige ringe på overfladen. Så er vi landet nede ved åen, og vi har allerede set de første fisk ringe, og Anders tog lidt på kast på en af fiskene lige for et øjeblik siden. Vi fik desværre ikke lige tændt kameraet, fordi det var lidt hektisk det hele, men det lykkedes i stedet modvind endda. Og det var en rigtig pæn fisk på et sted mellem 36 og 40 eller sådan et eller andet. Pæn fisk. Utrolig smukke prikker. Og i det vi står her, nu var den lige oppe igen dernede, de står og ringer om ørerne på os, det er for sindssygt. Og der er bare nogle klækninger i gang. Masser af majfluer på vandet, og ja, vi skal op og give fisken heroppe i skud nu. Prøver vi simpelthen ikke, den vil lege lidt med. Jeg skal lige have... Så. Jeg skal bare lige have fat der. Ja, den kommer. Fint. Sådan, mand. Ja, det er klasse. Ej, den er flot. Den er virkelig flot. Smuk, mand. Det er helt vildt. Og så her, de røde pletter. Det var da fuldstændig vildt. Vi egentlig så småt var på vej tilbage til bilen. Vi tog lige et scout mere lige og kiggede i et sving hver især. Så vi den komme op flere gange. Første kast. Så var den. Så det var fedt. Det var mega fedt. Og hold kæft, den er flot, mand. Det er helt vildt. Ikke verdens største fisk, men det var alligevel sådan noget her, vi kom fra. Og på tørfluen, det er jo bare fantastisk. Så ja. Fantastisk fisk. Fuldstændig gulligt skær. Du får lov at svømme igen her. Mega fedt, bro. Nu skal vi tilbage og slå lejr. Jeg tror, vi er mættet for i dag. Det har været en lang dag. Så kører vi på igen i morgen. Pisse fedt. Anders, nu har vi sovet i shelter sammen før, men jeg bliver sådan lidt... Jeg bliver lidt halvnervøs, når du pakker sådan en madras herop, og vi skal... og jeg skal ligge og putte op ad dig i nat. Hvad fanden er det? Hvad er det nu galt med blomster og... Har du en søster? Er det hendes? Er vi ikke i 2022, eller hvad? Nå ja, undskyld. Ja. Det er fint med de løse håndled der. Tillykke med dem. Tak for det. Super fed. Det er campen her. Jeg synes virkelig, den er fed. Tak. Altså, ikke campen, men din madras. Det ved jeg godt, du synes. Hvad er det, du disker frem lige nu? Jeg spørger, om du vil have en beefkasserolle med nudler. Og eller pasta bolognese. Du gør det jo svært for mig. Ja. Det er sådan en pasta bolognese, er det ikke noget, du har prøvet på? Jeg har faktisk, jo. Det er faktisk det, jeg lever i sådan rigtig mange dage på en måned. Kan jeg godt lide. Er det ikke safe choice? Skal vi prøve det? Så rocker vi den anden i morgen. Ja. Eller i overmorgen. Eller onsdag. Vi rocker en pasta bolognese. Bro, prøv lige. Altså, det her, det dufter ikke af sådan noget frysemad. Nej, det er dejligt. Campen var på plads, bolognesen en kæmpe succes fra aftenen før, og nu var det tid til at forkæle os selv med æg og bacon. Typisk foregår majflueklækningerne fra eftermiddag og hen under aftenen, så der var ingen stress denne morgen. Vi havde tid til at blive veludhvilet og ellers så småt begynde at pakke til dagens tur.
Så er det altså blevet anden dagen på vores bækkede eventyr her. Og det gik jo over al forventning i går, vil jeg sige. Vi fik en drømmestart på tørfluefiskeriet. 3 fisk på land. Det var ganske godkendt. Og du fik altså du fik den største. Ja. Og en rigtig fin. Det er jo og den flotteste. Og den flotteste, det kom vi ikke udenom. Du ligger fandme godt fra start af i hvert fald. Ja, ej, det var fedt. Og det var på tørfluen det hele, og vi fik nogle fede takes. Ja. Og er det ikke det der din PR i bækkeret? ja, det er det jo egentlig nok. Og så på tørflue. Det er det, jeg har gjort mest i. At få PR på bækkeret på tørflue, det er sgu fedt. Ja. Altså det er sgu godt gået. Så nu må vi se, hvad vi finder på i hvert fald. Det er et nyt vand, vi skal ud på. Det er jo tit med det her bækkerfiske, der skal man altså være villig til at få dækket nogle kilometer og få nogle kilometer benene, hvis man er ude og have den helt store. Og nu her, der har vi lagt en plan om, at vi vil gerne ud og se noget nyt vand. Så vi skal ud og udforske nu her. Det bliver super spændende. Jeg har en god fornemmelse. Ja, 100%. Det startede godt. Vi har startet rigtig godt. Klasse morgen, lækker mad. Ja, vi fik færdig sådan 15 æg. Og vi sov længe. Og cocktailpuls og bacon, og det er bare spillet alt sammen. Fuldstændig. Så nu synes jeg, vi skal ud og give den gas, ven. Der er gerne for. Med fluestangen i rygsækken var planen at starte ud med spin og en lille Meps 2 i håbet om, at klikningerne vil tage fart hen over middagen. Vi begyndte at affiske åen så småt, og nogle enkelte små bækkereder havde lyst til at kigge forbi. Der var der en. Men det er da en bækkerede. Vandstanden i åen var utrolig lav. Dette gjorde, at hotspots blev mere koncentreret, og der skulle vandres længere imellem de dybe partier i åen, hvor de store bækkereder ofte opholder sig. Da vi nærmede os eftermiddag med mange kilometer i benene, var det tid til at skifte spot til noget af det, jeg kender fra tidligere ture. Hernede ventede der også et syn, som næsten gav os gåsehud. Endelig står vi altså over for det, som vi bare sådan har krydset fingre for hele foråret. Hvor var det en god fisk. Vi er kommet ned til et nyt spot ved åen, og det vi kigger på lige nu, det er bare fisk i massevis, der tager majfluer til sig. Der er en fantastisk klækning i gang hernede. Det er virkelig det, Rasmus og jeg, vi har drømt om, da vi begyndte at snakke om at lave den her bækkertur. Vi håbede på, at det kunne lade sig gøre med klækningerne og så videre, og lige nu der kunne vi ikke få bedre forhold. Vinden kommer dog fra en ærgerlig vinkel. Vi har den i snokkassen hernede. Så med det tynde forfang og de lette fluer, det gør lidt svært at få lagt forfanget helt perfekt. Men med lidt kærlighed og lidt tålmodighed, jeg så hele fisken der. En fin fisk, men med lidt kærlighed og nogle præcise kast, så skal det nok kunne lade sig gøre. Det lykkedes i går med fiskene på overfladen, så nu skal vi ellers til det. Simpelthen ikke lade sig gøre. Forholdene så ud til ikke at kunne blive bedre. Majfluerne var til stede et antal, som jeg aldrig havde oplevet før langs vandløbet. Timingen på årstiden var derfor helt perfekt, men vi var faktisk på vej til at blive endnu en erfaring rigere, hvad angår dette tørfluefiskeri. Med så mange majfluer at vælge mellem på vandoverfladen, var bækkererne komplet ligeglade med mine majflueimitationer, der ellers blev præsenteret på fornemmeste vis. Jeg skiftede imellem 4 forskellige fluer, der ellers altid plejer at kunne overliste dem, men det var en udfordring at overbevise de her bækkerede om, at mine imitationer var det rigtige valg. De havde rig mulighed for at være selektive, og derfor tænkte vi ud af boksen og prøvede et andet stræk, hvor klikningen ikke var lige så intens. Dette viste sig at være den rigtige beslutning. Det er en lille spirvip. Det var godt nok ikke den, vi håbede på da. Overhovedet ikke. Nå. Jamen ved du hvad, der er også små, ikke også? Det kan jo ikke være 50 cm alle sammen. Det vil i hvert fald være forkert, hvis man har den forventning.
Vi har så lige siddet og fundet mad i maven. Vi har fundet nogle fisk, som vi tror muligvis kunne have lidt størrelse på sig. Det er en fantastisk aften hernede i Ådalen. Det bliver ikke meget bedre. Vi har enkelte majfluer, der flyver rundt og så videre, men vi har haft lidt svært ved det. Vind har stadigvæk drillet os en lille smule, men nu har vinden lagt sig lidt. Det er blevet en aften. Vi er jo efterhånden gået 30 km på de her dage. Altså, jeg synes vi fortjener lidt en lidt bedre fisk i hvert fald. Så vi tænker at gå ned, se om den bliver med, den store af dem. Der er mange, der ringer dernede, så vi håber på at få fat i en af de bedre i hvert fald. Så lad os se, hvad det kan. Der var den. Fuck mig! Vi ser en fin fisk stå og ringe, men der er bare små imellem os, som står ved siden af. Og det var lige det, der skete her igen. Øj. Trods den manglende størrelse er synet af sin egen flue blive slugt på vandoverfladen altid en fed fornemmelse. Vi havde gennem dagen spottet flere lovende ringe bryde overfladen, men de dybe huller, hvor den store bækkede gerne skulle stå, havde også besøg af de mindre, der glædeligt tog for sig af retterne denne aften. Den lave vandstand samlede nemlig fiskene i de dybe partier, hvor der måske gemte sig en stor, var der altså 5-10 små, der også nød godt af insekterne. Solen gik ned i ådalen i et malerisk syn, og den sidste dag nærmer sig. Drømmen om den store bækkede var stadig til stede, og ved at samle erfaringerne fra de foregående dage, havde vi nogenlunde idé om, hvor den skulle befinde sig. Fiskeriet foregik fra morgenstunden af. Fluestangen var derfor skiftet ud med en lille spinner, og troen på, at vi ville få åens bronche at se, begyndte så småt at indfinde sig. Det er altså sidste dagen på vores bækkede eventyr her. Vi har godt nok kæmpet. Vi har rigtig mange kilometer i benene lige nu. Vi har den på, og vi tænker at gå ned og prøve noget spænd nu her. De store klækninger er ikke kommet i gang endnu med majfluerne. Vores taktik er, at vi senere hen på eftermiddagen besøger et andet spot og håber på at se nogle ringende fisk der. Men nu her, så går vi altså ned til vandet og prøver at give det et skud med noget spænd her. Og så må vi se, hvad der sker. Vi kæmper til det sidste i hvert fald og håber på, at den helt store fisk, den hugger. Jeg kaster herfra. Jeg skal bare tage højde for vinden. Det er fordi, jeg vil helst egentlig have det rigtige kast allerførste gang. I stedet for mange små inden. Sådan så det første kast, det første plop, der kommer i åen. Der var det kraftedeme! Ja. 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 Det var 60'erne, altså 50-60. I hvert fald. Altså, ikke i 20. Den rykkede hele min stang rundt. Ja. Ja. Der var den! Ja, den! Ja. Hvordan ser eksponeringen ud? Jeg kan ikke huske, om den er på auto. Ja. Hvor har vi ventet på den her? Det var eddermame imponerende. Den stak sig aller første gang. Men det var ikke nok. Den skulle beholde sin standplads. Jeps! Der var den! Den er flot, man. Det er en bækker. Boss! Tæt Rasmus. Kan du huske, vi snakker om mærke? Kunne vi mærke det, eller kunne vi ikke mærke det? Nej, hvor er den smuk. Lad os få sat den her smukke fisk ud igen. Den ligger hernede. Nej, hvor er det fedt der. Nej.
Og på ganske få kast gik turen op i en højere enhed. Belønningen kom efter flere dages slid langs åbrinken, hvilket nu var det hele værd, selvom at den ikke blev landet på tørfluen i denne omgang. Det sidste vi manglede var en fisk af samme kaliber til min kammerat Rasmus, og som om det næsten er for meget at bede om, skete det utænkelige blot 10 meter længere oppe af åen. Ja. Ej, den er fin. Den er fin. Det er lidt ligesom den. Så på nettet, Anders. Ej, hvor fedt. Er du klar her? Ja da, mand! Ja! Ej, den er så fin! Okay, den er større, end jeg troede. Den er virkelig større, end jeg troede. Ej, hvor er den fin. Det er godt, du hæpper på os, Vose. Ja, du hæpper på os, gør du. Ja, det er ikke helt ved siden af den, du lige har fanget der. Anders var lige ved han var lige ved at pakke sammen, hvor den fisk, han lige havde nappet lige før. Så går jeg lige hen og kaster. Det andet sving, det er seriøst lige derhenne ved det træ, hvor han tog den anden. Jeg tager bare lige et par kast. Så klapper der en mere. Jeg lige haft et hurtigt mål på den her igennem nettet. Lige omkring 50 cm. Og den er bare rigtig fin. To fisk på 10 minutter. Hvor sindssygt, mand. På sidste dag, det varmer det med. Ej, hvor er det vildt. En bedre afslutning kunne vi næppe have forestillet os, og vi sluttede turen af med manér langs det kære vandløb, der forbarmede sig med 2 vidunderlige bækkedder sendt fra en skyfri himmel i maj måned. Ihærdighed har det som regel med at betale sig, og Rasmus og jeg er taknemmelig for den oplevelse, vi fik krydret med råhygge, lejrbål og smuk natur. Jeg håber, I alle nød at følge med denne forårsdag. Bækkedfiskeriet er unikt og samtidig vældig skrøbeligt. Derfor må vi alle passe godt på disse smukke fisk i vores vandløb, da bækkederne vokser langsomt og lever et liv med mange naturlige fjender. Husk at besøge webshoppen justfishing.dk for at støtte os til at lave endnu flere gratis fiskefilm, og i mellemtiden må I alle have knæk og bræk derude. Tak fordi I så med.